en forsinket godt nytår. Jeg håber ved mit hjerte til dit 2023 bliver en vidunderlig år for dig og din familie. Vidste du godt, 80% af alle nytårsforsæt og mål bliver brugt i februar? Mange giver op, mange kan ikke nå den, men jeg har en succesformular, som virker. Det tager kun 5 minutter, og det kan hjælpe dig til at være eller have den bedste år i dit liv. Jeg vil vise dig, hvordan i år vi har næsten nået alle vores firmamål. Og igen, det tager kun 5 minutter. Men først en spændende historie. I 1979 Harvard har lært en undersøgelse, og de spurgte deres graduates, hvor mange af jer har sat mål, hvor mange af jer har sat mål og skrevet ned, og mange af jer har ikke gjort noget. 84% af de mennesker har ikke sat nogen mål. 13% har sat nogen mål, og 3% har ikke bare sat nogen mål, de har skrevet ned, og de har lært en planer om, hvordan de vil gerne opnå de her mål. 10 år senere, de spurgte de samme mennesker, hvad sker der i dit liv? Og en af de ting, de kigger på, jeg ved godt, man kan ikke måle alle ting i penge, men det er meget, meget tankevækkende det her, det var, de kiggede til at se, hvad var deres gennemsnit indkomst. Og hvis vi til de 13 personer, som har nogle mål, men de har ikke skrevet ned, de gennemsnit tjener dobbelt så meget, end de 80%, som ikke har haft nogen mål. Men er du klar? De 3%, som har haft mål, skrevet ned og lært planer til at opnå de mål, det tjener gennemsnit 10 gange så meget, som alle de andre 97% samler. Igen, vi kan ikke måle alle ting i penge, men bare skriv ting ned har en kæmpe betydning, om du kan få de bedste år i dit liv. Så vi har en 5-trins formula, vi bruger hos os til at lære vores mål. Begge firmamæssigt og privat og familie osv. Og den første ting, det er, man er nødt til at fortælle universet, eller hvad man tror på, hvad man gerne vil opnå. Du kan forestille dig, at du går ind til en virkelig lækker restaurant, og du sætter ned, og tjener kommer op og spørger dig, Alun, hvad vil du gerne have at spise? Jeg ved det ikke. Giv mig bare noget. Så kommer tjener tilbage 20 minutter senere med en stor smil, med en ulækkert fiskeomelet, som stinker er uspiseligt. Liv er på de samme måde. Du er simpelthen nødt til at fortælle, hvad du gerne vil opnå. Og det næste skridt, det er, ligesom i den Harvard-undersøgelse, man skal skrive det mål ned. Det er så meget mere kraftfuldt, hvis man har en mål at skrive den ned, hvis man bare har den, og den flyver op i din hoved. Det næste ting, man skal gøre, er, man skal lære en plan om, hvordan du vil gerne opnå den. Lad os sige for eksempel, du vil komme i bedre form, eller tabe noget kilo. Så skal du lære en plan om, hvordan du gør det, hvor meget du motionerer, hvis du vil ændre din spisevaner. Jeg kan også sige det. Og så skal du arbejde på den hver dag. Det kommer ikke med sig selv. En spændende måde, det kræver, du arbejder på den hver eneste dag. Men lidt, det kan blive til meget. Så for eksempel, hvis du vil gerne motionere, fordi du vil gerne komme i bedre form og få bedre helbred og tæppes osv. Hvornår du står op om morgenen, motionere. Kun 5 minutter. Det kan give en kæmpe effekt. Så det du bliver er, du faktisk ikke bare sætter en mål. Du bliver den person, som første ting om morgenen, for når du vågner, du lærer noget motion. Eller første ting om morgenen, for når du vågner, så mediterer du. Så du bliver en ny person. Du er til din identity en person, som passer på sin krop. Så det er de 5 ting. Du skal fortælle, hvad du vil gerne opnå i år.
Du er nødt til at skrive det ned, du skal lære en plan, du skal arbejde på den hver dag, og så skal du blive en ny person, du skal til en ny identitet. Og den sidste ting er, du skal forvente numerikaler. Vi skriver herned, vi er også klar til en virkelig spændende gave for universet. Og det var til at sige til den, ved hvad, jeg er åben for det, der sker, og jeg ved, det bliver spændende. Min gave til universet var, uventet fik jeg lov til at rejse til Indien og møde den person, som jeg er mest inspireret i verden, Dalai Lama. Spørgsmålet er, hvad er din uventede gave i 2023? Vi ses!